Smykkedesigneren Jan Jørgensen fra Aabybro har lavet et unikt smykke med smykkeskrin til dronning Margrethe i anledning af det her 40-års jubilæum som regent. Og smykket det er en gave fra de danske forsvarsbrødre, som dronningen er protektor for. Og for designeren har magien ved smykket været essentiel. Abracadabra. Et forunderligt smykkeskrin. Et smykke med indbygget magi. Så vi skal have Danmark, vi skal have Grønland, og vi skal have Færøerne. På toppen af det her, der skal vi så have hatten. Altså jeg tegner i virkeligheden billeder i hovedet på mig selv, for at få en anden opfattelse af faconen. Smykkedesigner og guldsmed Jan Jørgensen fra Aabybro har i anledning af regentens 40-års jubilæum fået en opgave. Der er kun et svar på det spørgsmål, det er jo ja, og så det bedste er det bedste, vi kan. Nu skal vi have lavet noget magi i hatten. Bestillingen kommer fra Danske Forsvarsbrødre, Danmarks ældste soldaterforening, som dronningen er protektor for. I det vi til Majestætens 70-års fødselsdag fik Jan til at lave et multismykke, som Majestæten var meget glad for. Derfor så vi ingen grund til at ændre kunstner. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jeg gerne vil skabe noget, som kommer til at stå sammen med kronjuvelerne, og som skal leve i mange, mange år. Jan Jørgensen har brugt en måned på smykket og det tilhørende smykkeskrin. Vi kender jo alle sammen begrebet blyhatten. Først skulle han have hatteformen på brochen på plads. Jamen det der opgave nu, det er jo ligesom at få en fornemmelse af, hvordan kan den her hat blive. Brochen er så lavet i sølv. Nu skal vi have lavet et magisk smykkeskrin. Den skal sendes til vores samarbejdspartner i Randers, og så skal den støbes i rent sølv. Vi har snydt lidt og har allerede fået sølvet retur her. Processen har været lang, men både Jan Jørgensen og våbenbrødrene er yderst tilfredse. Jeg synes, det er helt fantastisk, og jeg vil sige det kort. Han har overgået sig selv endnu en gang. Jeg håber, jeg har fået skabt noget, der er så magisk, at man også får en oplevelse af at røre ved det. Også om 50 år, også om 100 år. Det er med gaven, som er kongehuset. Magien skal bevares. Og tidligere i dag fik våbenbrødrene lov til at overrække smykket personligt til dronningen.